Så er Poul Erik Nielsen op fra Vendsyssel Skøreforening. Og det er maraton klubstævne op i Midtjysk Køreselskab op på Birken. Og så er vi lige egentlig kørt forbi her. Og det er forening nummer 1 og 4. Det er sådan, at man kører 3 forendinger 2 gange. Og her kalder man pædagogen, fordi den engang var lilla farvet. Og den er altså lidt skrå. Ja, det var godt. Så har vi Sanne Hansen, Midtjysk Køreselskab, på vej mod spændingen her. Jeg ved faktisk ikke, om det er som nummer 1 eller nummer 4. Og her får man lidt en fornemmelse af, at stejl, det går nedad. Det ligger faktisk på en skråning, den her pædagogen, som man kalder den her pænding. Fordi den har været lilla farvet en gang. Og vi er i Fjordhesteland på Rideskolen Birken. Midtjysk Køreselskabs klubstævne. Og Rideskolen Birken, der giver reven på grund af Fjordhesteland. Så er vi Søren Hansen i det, man kalder stakbladet, og det er det selvfølgelig, fordi jeg er taget på her. Og igen, Midtjysk Køreselskabs klubstævne her på Birken. 36 deltagere er der, og kun 4, tror jeg, der har ikke kørt dressur, så jeg sidder dem dressur hele dagen. Det er sådan set været meget fedt. Og Birgitte her, formanden for Midtjysk Køreselskab, der er stævneleder, er hun også. Starter med 2 ponyer, for at det ikke skal være løgn. Og så vidt jeg husker, så er det her en Neuforce-pony her. Og det ved jeg selvfølgelig ikke, om hun startede med 2 ponyer. Det kan godt være, hun startede bare med 1, men startede med 2 forskellige klasser. Og 41,76 sekunder. 71 sekunder. 41 sekunder. 76 hundrede del her, hvis det skal være helt korrekt. Det er Anne-Grethe Christ. Netop med Midtjysk Køreselskab. Og her har vi så en godt tegn på, at grooms hjælper, hvad de meget gerne må. Sådan kan, altså nu er pendlingen her, det er et af stævne til folk, de kom i morges klokken 7, tror jeg, de første var her. Og så har man kørt dressur, og så har man skulle gå maratonpendlinger og køre dem allerede nu, så der er ikke så meget tid til at lære dem i. Bordene skal jo tages i alfabetisk rækkefølge med rødt på højre og hvid på venstre. Og når man så har kørt dem, så eksisterer det ikke mere. Men ikke før man har kørt dem rigtigt. Altså det der B, det må man køre igennem lige så mange gange, man vil. Og så E. Så er vi Jeppe Seedorf her, fra Midtjysk Køreselskab. Jeg synes, at de kommer lidt tæt på her. Nå. Og så B. Og så over her D. Og tilbage her under her E.
har vi derinde midt i den. Ja. Og så ude her efter på min højre side. Jeppe Sitter. Og det her, det er sådan en rigtig skovforandring. Det er sådan, at der var sådan lige et træ imellem der. Det var hun sgu lige der med. Som forandringer var i gamle dage. Men det var ikke til at lave skov. Nu er vi sådan nær hende stævnepladser altid. Så derfor er det efterhånden blevet opbygget i sådan der. Så har vi Ove Larsen, en af de ældste aktive kuske på det her plan. Godt 80 år gammel. Og kører med heste, som ikke alle og enhver kan køre, vil jeg gerne sige. Og det er ikke fordi det er så mange år siden, han har kørt den hest til, han har her. En hest, som... Han kan bare det gylde her. Kan altså, det er eddermame imponerende. Så nemt skal det gøres. Og så har vi Jens Høgh. Stævneværktøj. Daglig leder Rideskolen Birken her. Æresmedlem af Fjordhestavlen Danmark. Og det er eddermame velfortjent. Har gjort en kæmpe reklame for Fjordhestavlen. Men når han kommer til vognen, så skulle man tro, at han var 21 sted for 71, og det gamle lærer han er. Han er også over 70. Underviser børn her på Rideskolen Birken med fjordheste, kun fjordheste. Og der er venteliste for at komme på. Sådan skal det bare gøres. Og det er altså alle præsidenter, dem vi ser her, der kører lige nu. De her to, Ove Larsen og Jens Høgh her. Sønkvist fra Østjysk Kørselskab. Magnus Kvist der. Forhandling 1 og 4. Birgitte Jensen her i pædagogen.
man. Ja, hende større end Grete. Slipper ikke. Med 43,60 strafpoint, Carina Blomberg. På en første plads med 42,0 strafpoint, Jeppe Seedorf. Så har vi middelsvær trospand. Der er en placering på en første plads. Jens Høgh med 48,40 strafpoint. Med Line Gydelbæk. Hun er
Nå, på en anden plads med 33,35 strafpoint, Karina Nedergaard. På en første plads med 19 strafpoint, Christina Agervin. Er det det? Nej. Så vi nåede til trofæn Pony. For en første plads, plads med 87,33. Hvorfor kører du så langsomt, Jens? Det er en høj! Hvorfor er det lige så, når du 87 strafpoint, eller du får hest? Hvor er det?
verden, fordi jeg kører ind i et bogstav, så laver hele munden op. Ja, nogen gange. Jeg har kørt for stærkt for ulandtød. Jeg har ikke kørt stærkt for ulandtød. Og det er samlet resultat. I ponynet, der var tre placeringer. På en tredje plads med 131,02 strafpoint. Rita Vestergaard. På en anden plads med 120,79 strafpoint, Maria Albertsen. Nå, og på en første plads med 107,76 strafpoint, Christina, og det måske hedder hun her, A&B. Og det er en mildt svær indspændt pony. Der skulle ikke ego herinde. Jo. Nå, på en tredje plads med 24,87 straf på en Paul Erik Nielsen.
Ja, nu går du sgu over det hjemme, svarer du. Og Svær, på en anden plads med 123,01 point, Birgitte Jensen. På en første plads med 122,20 point, Mikkel Kruse Johansen. Godt. I Kristianne. Ja. Og så har vi Miljøboder. Ja. I Viborg, så har vi Land og Fritid. Ja. Og Hestegrovvejen. Godt. Det er dem. Fint. Og så Kasper Jensen. Ja, det var spændt. Fint.